tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Jelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender direkte fra Nationalmuseet, og vi er kommet til de brølende 1920'ere. 1920, ja, det var lige efter genforeningen, som jeg fortalte om sidste gang. Og på det her tidspunkt, der var der nogen, der var begyndt at have bil. Det var efterhånden nogle år siden, de første biler var kommet til Danmark, men nu var der alligevel flere, der fik råd til at anskaffe sig sådan et køretøj. Slet ikke alle, selvfølgelig, for det var dyrt at købe en bil. Men som du kan se her, så blev der afholdt motorløb. Det her motorløb, det blev afholdt i Nakskov. Havde man en bil, ja, så var man topmoderne. Automobil hed det på det tidspunkt. Og dem, der havde sådan en, ja, de lavede en automobilklub. De første biler kom til Danmark fra Tyskland. Og det var ikke nødvendigvis let at få bilerne ind i Danmark. Nogle af grænsebetjentene havde ikke set en bil før. Og derfor så tænkte de, hvad er det der for noget? Er det mon en hestevogn? Er det mon en traktor? Eller hvad kunne det være? Og derfor så har vi sendt vores reporter afsted til den tyske grænse for at finde ud af, hvordan det gik for sig, når en bil skulle fra Tyskland og ind i Danmark i 1920'erne. Danmarks første bil blev købt af en mand, der hed Holger. Og Danmarks anden bil blev købt af en mand, der hed Lassen. Og Lassen havde tjent kassen. Han har nemlig opfundet noget, der hed Brahma livselixir. Og så var han været i Tyskland for at købe en bil. Og vi er taget til grænsen her mellem Tyskland og Danmark. Fordi her skulle Lassen nemlig prøve at få sin bil over grænsen. Men det var ikke særlig let, for der var ingen, der havde set sådan en bil før. Der var sendt en tekniker med, og vi har fået fat i en meget, meget sjælden film fra den tid. Nu skulle Lassen og hans tekniker have bilen med over grænsen. Men det var ikke nemt, for der var mange på det her tidspunkt, som ikke havde set en bil før. Og de to grænsebetjente, de havde i hvert fald slet ikke. Grænsebetjentene havde nøje instrukser om kun at lukke ting ind i landet, som fremgik af deres papirer. Og hvad var denne tingestmund for noget? Der stod i hvert fald ikke noget om en bil i deres papirer. Hvis ikke grænsebetjenten kunne finde et sted at sætte kryds, så kunne vognen ikke komme over grænsen. Men nu havde teknikeren fået en genial idé. Vi låner en hest, sagde han. Så kan I sætte kryds ved hestevogn. Grænsebetjentene havde sat kryds ved hestevogn, og nu kunne Lassen få sin bil ind i Danmark. Sådan gik det til, at Danmarks anden bil kom over grænsen fra Tyskland til Danmark. Ja, tak til vores reporter med os her direkte fra den dansk-tyske grænse. Og bilen var ikke det eneste, der begyndte at fylde i folks liv i 1920'erne. Der kom også mange andre nye ting. For eksempel kom radioen til Danmark fra USA. Danskeren Peter L. Nielsen rejste til USA, og han brugte Ørsteds opfindelse af elektromagnetismen til at udvikle højtaleren. Og på den måde så kunne man altså høre radio, hvis der ellers var noget signal. Folk kunne godt lide at høre radio. De hørte forskellige ting i radioen. Blandt andet hørte man musik. Nogen dansede også til musikken. Der kom nemlig nye danse. For eksempel kom den dans, som hedder foxtrot.
Der var masser af nye og smarte måder at danse på. Udover foxtrot, så var der også charleston, og der var quickstep. Og flere begyndte også at have telefon. Den var godt nok opfundet før, men flere almindelige mennesker fik nu råd til at få en telefon. Det var bare ikke ligesom i dag. Nej, man ringede op til en omstilling, og så sagde man, goddag, jeg vil gerne tale med nummer 17. Lige et øjeblik, sagde damen så, og så stillede hun ellers om til nummer 17, og så fik man lov at tale med den person, som havde telefon nummer 17. På landet, ja, der levede folk jo mere, som i gamle dage. De havde ikke biler, i hvert fald ikke ret mange. Radio havde de nok heller ikke ret mange af, og heller ikke ret mange telefoner. En af dem, der havde boet på landet i mange år, han hed Jeppe Aakjær. Han havde været digter og forfatter i mange år, og han havde interesseret sig meget for de svages vilkår i Danmark. Rundt om på gårdene, der havde man jo tyne eller tjenestefolk, og det var nogen, der serverede og hjalp til med alt muligt, men helt uden at få løn og helt uden at have nogen rettigheder. Hvis de fik løn, var det i hvert fald ikke ret meget. Han skrev også sange. Blandt andet skrev han, Ole sad på en knold og sang, tralalalalalalala, for og beder omkring ham sprang, tralalalalalalala. Ja, Jeppe Aakjær, han var nu flyttet til et hus, der hed Jenle. Jenle, det betyder egentlig alene, men han var nu ikke helt alene. Det skal vi høre mere om. Vi har nemlig sendt vores reporter, så han har rejst hele vejen fra den dansk-tyske grænse og herop til Salling for at prøve at finde det sted, hvor Jeppe Aakjær boede. Sigurd fortæller Danmarks historie er taget til Salling her i Jylland, midt i dette utroligt idylliske landskab her. Vi er taget hertil for at søge efter Jeppe Aakjær, en af de mest fantastiske danske digtere. Han har skrevet sange, noveller, skuespil og romaner. Blandt andet sangen Ole sad på en knold og sang, og sangen om Jens Weimann. Og han boede her i huset Jenle, som I kan se lige bag ved mig. Jenle, som betyder alene eller ensom. Han levede fra 1866 til 1930, og vi har fundet sjældne optagelser af Jeppe Aakjær. Ole sad på en knold og sang. Tralalalalalalalala. Ja, det er godt. Ja, ja, ja. For og beder omkring ham sprang. Tralalalala, tralala. Ja, ja, sådan skal den være. Ja, ja, det bliver en god sang. Tralalalala, lalala. Sådan. Den kan lige ligge lidt og tørre der. Jeg ved, hvad der står i avisen. Jeppe Aakjær interesserede sig meget for, hvad der skete i verden. Dårlige nyheder. Den lille mand har trangekår i det her land. Handel går skidt, arbejdsløsheden stiger. Der har ikke været så høj arbejdsløshed siden krigen. Det var dog jammerlige nyheder. Står der virkelig ikke noget godt? Jo, her står en god nyhed. Elektromotoren er nu ved at vinde udbredelse i Danmark. En elektromotor er en kraftmaskine, der kan omsætte elektrisk energi til mekanisk energi. Ja, ja, ja. Det ændrer jo ikke ved, at det er trange tider overalt i Europa. Pantefoden havde travlt, for der var mange, der skyldte penge væk. Det er pantefoden, jeg kommer for at inddrive gælden. Hør nogle gang. For det første, så skylder jeg ikke noget. Okay? For det andet, så synes jeg ærligt talt, at folk som dem burde holde sig for gode til at gå rundt til ganske almindelige mennesker og inddrive deres sidste to ører. Sig mig lige engang, har de overhovedet ikke hørt om den franske revolution og alle de frihedstanker og alt, hvad der sker i Europa for tiden? Hvad med Marne i kæret, som ikke har en eneste to ører? Eller hvad med den lille vejmand, som må slæbe sig afsted gennem tilværelsen? Ja, det er pantefoden. Han må være gået forkert. Jeg har ikke tænkt dig min lille æbleskive. Jo, tak så meget. Ikke tale om. Ikke tale om. Sådan en fyr som ham der, han skal ikke bydes noget som helst her i vores hus, Nana. Det siger jeg dig. Se til, at han kan pakke sig. Ja, der står der i mine papirer, at hvis ja, at de skal gå rundt og stjæle de sidste to ører for folk, som ikke kan betale. Men Jeppe Aakjær holdt altid med de fattigste og med dem, der havde det svært. De mennesker, som har knoklet for den mindste skilling, selvom der er folk, der ejer så meget, så meget, så meget. Ja, at vi skal se til, at gælde den indgribes til glæde for alle. At de skal stjæle fra almindelige mennesker, at de kan gøre det. Har de overhovedet ikke hørt om den franske revolution? Betal, betal, betal! Og hvad med den lille mand? Har de overhovedet ingen respekt? Betal, betal! Ej, lille mand, tag nogle æbleskive, ikke også? Ja,
tak. Kunne de ikke tænke dem det? Ja. Jeppe Aakjær havde tit problemer og konflikter med dem, som havde magten. Han holdt foredrag om det, der hed den franske revolution, som handlede om, at folk skulle have mere frihed. Det skulle ikke kun være kongen og de rige, der skulle bestemme, og det syntes Jeppe Aakjær heller ikke. Men han kom i fængsel i 17 dage for det, og det glemte han aldrig nogensinde. Derfor blev han ved med at være sur på alle dem, som havde magten. Så er det altså ud. Så er det altså ud. Hallo, unge mand. Det er ud. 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 Kan du høre, hvad jeg siger? Ud af mit hus. Ud. Så er det ud. Ud. Så er det. Så er det bare ud. Og du bander ud om den her. Ud. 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 Så er det ud. Møj elendige pandefod. Så er det altså ud. Ud. Forsvind. Forsvind, eller I skal få med den her. Æbleskive palle. Ud. Forsvind. Forsvind. I 1920 måtte man stadig have tyne, det vil sige, at man havde ansatte, som ikke havde nogen som helst rettigheder. Det blev først forbudt i 1921. Men til gengæld, så kunne Jeppe Aakjær i 1920 sidde lige herinde i huset Jenle og læse en anden god nyhed i sin avis. Pantefodet her i Jenle. Finder mig ikke i det. Jeg trænger simpelthen bare til at sidde stille og roligt nu lige og læse lidt i min avis. Ja, og ved du hvad? Jeg går lige ud og laver lidt kaffe til dig, ikke også? Så kan du sætte dig ned. Ikke også? Ja. Pantefod. Burdent. Det er dårligt. Hej, se nu her. En god nyhed. Dansk militær har overtaget kontrollen med Nordslesvig. Man forventer dansk forvaltning, og kronen kommer formentlig til at afløse den tyske mark i hele Nordslesvig. Og se nu her, kong Christian den 10. rider over den gamle grænse på landevejen ved Kolding og Christiansfeld. Ej, på sin hvide hest. Ha, og han tog også en lille pige op på hesten. Sådan. Så kom der alligevel en grænse mellem Danmark og Tyskland på en måde, hvor man tog hensyn til, hvordan folk ville have det. Der er alligevel gode ting i verden. Ja, tror jeg vil lave en sang, som handler om det med at have respekt for det almindelige menneske. Ja, det vil jeg. Han skal hedde Jens Weimann. Ja, Jens Weimann. Hvem sidder der bag skærmen med klude om sin hånd? Med læderlap for øjet og om sin sko et bånd? Det er som en Jens Weimann, der er sin sure nød. Med hamren må forvandle de hårde sten til brød. Så jævnede han for andre den vanskelige vej. Men da de led mod julen, da sagde armen nej. Det var som en Jens Weimann, han tabte. De hamren bræt, de bar ham over heden en kold decembernat. Der står på kirkegården et gammelt fyndet bræt. Det hælder slemt til siden, og malingen er slet. Det er som en Jens Weimanns, hans liv var fuldt af sten. Men på hans grav i døden, man gav ham aldrig en. Ja, sådan gik det til, at Jeppe Aakjær skrev den fantastiske tårepersende sang om Jens Weimann. Jeg kan først fortælle dig, at i Sønderjylland, der fejrer man stadig hvert år genforeningsdagen. Det er nemlig første gang i verdenshistorien, der er blevet trukket en grænse mellem to lande på grund af en folkeafstemning. Slut herfra, Jenle. Er der ikke noget med, du skylder nogle penge? Mig? Mm. Nej, hvor meget skulle det være? Ja, skal vi sige 100 kroner?
Ja. Men prøv lige, for, tak. For hvad? Ja, det ved jeg ikke. For slipset. Slipset? Ja, slipset. Slipset. Slut her fra Jenle i Salling i Jylland. Ja, tak til vores reporter og for dette lille dejlige besøg på Jenle. Carl Nielsen satte musik til sangen om Jens Weimann, og hele Danmark sang den. Flere og flere fik øjnene op for tjenestefolkene og tynet og deres dårlige forhold. Og det endte der også med, at der kom en lov, som sørgede for, at tjenestefolkene fik nogle rettigheder. Det var Jeppe Aakjær glad for. Mange børn var også glade. Her kan du se nogle børn, som er i gang med at grave en skolehave. Sådan skete der mange ting i de brølende 20'ere. Se, hvor de graver og graver og graver. Gad vide, om verden skulle til at være bedre nu. Skulle børnene her vokse op i en verden, der var bedre end den gamle? Man havde da lov til at håbe. Slut med Sigurds Danmarks historie her for i dag. Vi ses næste gang, der skal det handle om de swingende 30'ere. Hvad med dig? Kunne du finde på at skrive nogle digte, som skulle hjælpe de fattigste og de svageste, hvis du kunne risikere at komme i fængsel for det? Og hvorfor tror du egentlig, at Jeppe Aakjær er en af de mest elskede danske digter nogensinde? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi fagner